Ja, og i dag i nyhederne, der har vi så inviteret Claus Munk Petersen med i et lille interview om kræft og hans erfaringer om sygdom. Ja, hvad er så dine erfaringer med sygdom? Både med hensyn til den psykiske og den fysiske del af det. Jamen, jeg arbejder jo som overlæge på Rigshospitalet, og det fører jo en del om kræft med sig. Blandt andet der er stadig folk, der dør af sygdommen, på trods af alle de ressourcer, der bliver brugt. Og så er det faktum, at behandlingerne kemoterapi, strålebehandling og kirurgi ikke altid virker. Hvordan kan det så være, at man ikke har fundet en optimal kurs, som du beskrev det? Helt sikkert fordi vi ikke ved, hvordan vi skal få kræfterne til at stoppe med at sprede sig i kroppen. Og så har vi ikke midlen til at forebygge 100% mod sygdommen. Hvorfor ikke? Jamen, der er lægevidenskaben jo bare ikke noget. Hvad skal der så til, for at man når det punkt inden for lægevidenskaben? Penge betyder jo en hel del, for at vi skal kunne skabe de resultater, vi gerne vil. Men selv med de penge bliver det meget udfordrende. Så lige nu er der ikke de store forhåbninger på den front. Nej. Men mindre vi får nogle usædvanligt dygtige forskere inden for kræft, kan det godt se sort ud. Ved kræftpatienterne godt det? Det kommer an på, hvor stærke vi vurderer patienterne og deres familie er. Så der er faktisk forskel på, hvordan jeres tilgang til folk er. Ja, det er klart, når folk er forskellige. Hvad er så grund til, at I ikke ved, hvordan man får sygdommen til ikke at sprede sig? Det er igen fordi, det er en sygdom, som er meget vanskelig at have med at gøre. Vi er simpelthen ikke bare midlet til at forske, for få udkendte områder i kræft. Så I har igen brug for penge? Ja. Men har I efterhånden ikke brugt lidt mange penge, og alligevel ikke fundet ud af noget? Jo, nej, det har vi måske nok. Og det synes jeg nok, man må sige her. Ja, det må Ja, man. hvilken forskel gør så alle de der indsamlingsshows? Jamen det gør jo, at vi kan eksperimentere med en masse forskellige kurer og vacciner. Men ellers gør det ikke den store forskel. Nej, Nå, det. Tak skal du have, Claus Munk Petersen. det var så lidt.